Danske unge er kendt for deres tidlige debut med rusmidler. Alkohol er den store synder, men i festmiljøerne fristes nogle unge også til at eksperimentere med stoffer. Danske festivaler og spillesteder markerer en klar fælles holdning til stoffer ved at deltage i kampagnen Music Against Drugs, der for 14. gang ruller ud i hele Danmark. Kampagnens budskab bygger på en enkel sandhed. Du oplever kun det halve, når du er helt væk. Og opfordrer unge til at skrue ned for rosen og op for musikken. De halve koncertoplevelser bliver illustreret af kendte sangtekster, hvor flere af bogstaverne mangler. Du kan gætte på sangene på festivalpladsen, på mobilen, til koncerten og hjemme i stuen. Og der kan vindes billetter til fede, hele musikoplevelser. Undersøgelser viser, at kampagnen har givet de unge stof til eftertanke. I 2015 svarede hele 95% af målgruppen på Roskilde Festival, at de bakker op om kampagnen. Mens over 50% svarede, at kampagnen gør det lettere for dem at sige nej til stoffer. Få det hele med. Nyd musikken.